godt forstå, du har brug for. Og have lidt mere tid at tænke over det. Peter har jo heller ikke besluttet sig endnu. Når Tulle har sagt ja, så gør Peter det også. Jo, det kan der være noget om. På landbrugsskolen, der blev jeg faktisk spurgt, om jeg ville være med i noget sabotage. Ja, vi var mange, der gerne ville, men vi har selvfølgelig heller ikke nogen kone og børn. Far, hvordan vil du have det, hvis Gulle mistede sin mor og far? Det vil jo være så stor en sorg, så... Niels, det er der jo ikke nogen mennesker, der kan svare på. Men er det så det værd? Er det det værd? Vi skal jo ikke springe noget i luften, vel? Vi samler ting op. Du får det til at lyde som om, at det er en eller anden skovtur, hvor vi forresten også lige tager nogle bomber med tilbage. Nej, jeg ved da godt, at det ikke er helt ufarligt. Men vi har en mulighed for at gøre noget, ikke bare sidde med hænderne i skødet. Jeg har hørt om en hel by i Norge, der blev totalt udslettet af tyskere, fordi en gruppe af mænd havde lavet noget sabotage. Alle mænd blev sendt til tyske koncentrationslejre, hvor de tog drenge ned til 16 år. Jo, de gjorde. Der er ikke dødsstraf i Danmark. Husk det. Det kommer ikke til at ske. Hvordan kan du så være så sikker på det? Jeg vil aldrig gøre det her, hvis det kunne gå ud over jer. Det har du mit ord på, Niels. Jeg håber, du har ret. Jeg skal lære dig et trick, du kan bruge, hvis der går ild i dit brød på grillen. Brødrester. Nej? Der er alt for varmt på grillen. Jeg siger det bare. Sådan. Hvordan går det med kærligheden? Er du stadigvæk sammen med hende der, Camilla? Hun hedder Sofie. Sofie, ja. Men der var der en, der hed Camilla. Nej. Okay. Det var også lige meget. Bare du er glad for hende. Ja, vi er meget glade for hinanden. Det er vi. Så. Men så skal I så have børn og hele muligheden? Ja, en gang skal vi da. Og du er stadig sammen med hende der... er det Carla, eller? Vi er skilt, Rasmus. Men det er der knust for helvede. Men du ser ikke særlig knust ud. Nej, selvfølgelig gør jeg ikke det. Jeg er en mand. Jeg prøver i hvert fald at minde mig selv om. Ja. Men du skal vel også snart ind til byen igen, skal du ikke? Er det derfor, du er kommet? Ja, altså, ja, lidt. Altså, for fanden, nu har du været herude i 3 måneder, ikke? Det er rigtigt. Men jeg har været her. I 3 måneder? Ja. Jeg har været til stede lige her. 100%. Det har jeg aldrig oplevet noget sted før. Men far, for fanden... Altså, vi har da været sammen. Jo, min krop har været alle mulige steder. Men jeg har ligesom ikke været til stede. Forstår du det? Altså, det er meget syret. Ja. Det er skidesyret. Men hvis du vil have det, så kan du godt lære dig lidt om, hvordan man bliver glad. Nå. Jamen, er det det der med at blive skilt 3 gange, eller selve det der bold uden om magten, der er det sjove, eller selve skilsmissen, der er det fede? Jeg forstår ikke helt. Så enkelt er det sgu da ikke. Det er det da. Du skal da opføre dig ordentligt. Det gør der også, Rasmus. Gør du ej? Altså, hvor svært kan det være at have en kone, og så bare blive ved med at være sammen med den kone? Det er svært. Jeg tror simpelthen ikke på.